Velkommen til en ny fucking video. Hvad sker der der, mand? Hvad fanden? Ja, i dag skal vi lige gå og kigge på en bil til kæresten. Håber fandme, hun kommer til at lide den. Jeg lavede en video sidste gang, hvor vi kørte, hvor vi købte den der, hvad hedder det? Hvad fanden hedder den nu? Ford... Jeg kan ikke huske, hvad den hed, men det var en eller anden Ford, rigtig lille bil, men den kørte af helvede sted. Så nu skal vi prøve at kigge på en anden en. Vi er her med Opel'en, vi har ikke kørt den i noget tid. Så ja. Okay, så har vi lapperne her, som I kan se. Det ser godt ud. Sådan, så er vi fremme. Twitter. Det ser ret slidt ud herovre. Så er vi lige stoppet op ved Shell. Skal vi have os en god gammeldags fransker? Hvad er du ved mig? Vi var ved den der bilhandel, og jeg sværger, det var det mest klamme sted nogensinde. Så rigtig, rigtig beskidte mennesker. Virkelig, virkelig beskidte mennesker. Så vi gik bare derfra. Han var totalt grim at se på. Så vi går og kigger på en anden bil. Ja, du vimmer. Den skinner som en bimmer, mand. Wow. Jeg skal bare have den i munden rigtig langt op i halsen. Er du sindssyg, mand. Okay, vi er lige stoppet op på grund af, at vi har fundet en anden bil. Og heldigvis, det er en privat. Så man kan jo tage prisen ned og sådan noget der. Men jeg siger til jer, den der bilfirma, vi var ved først og skulle kigge på bil, er så, hold kæft, nogle klamme mennesker. Jeg sværger, det var vildt. Så yes, vi tager snart afsted, så kan I se, hvordan den anden bil ser ud. Hej. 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 Nico. Hej, baby. Nico. Vil du have mad? Ha? Vil du have mad? Politiet er her! Politiet er her! Prøv lige at se hans ører. Der er politiet! Tag dem! Ja? Sådan, så venter vi bare til ejeren kommer. Det er den her Golf 4 her. 1,6, 102 hestekræfter. Den ser rigtig, rigtig godt ud, så jeg håber bare, at den kører, som den skal. Rigtig nice vælger. Sådan. Så er det dag nummer 2. Vi køber ikke den der Golf. Jeg sværger. Den har for mange red flags. Ham der, han vidste ikke engang selv, hvad han snakkede om, ham som skulle købe, eller som skulle sælge den. Så vi skal gå og kigge på en anden bil nu. Vi skal lige vaske Opel'en. Dobbelt hotdog, langt op i halsen. Det kan jeg godt lide at sulte på. Og så ses vi lige om lidt. Ja, vi får sådan højt trin. Næste station, Kokkedal.
Sådan, så vi lige været i medie meget hurtigt. Jeg havde lige lyst til at købe den der Logitech 920. Og jeg svarer, at hvis fandme ikke, at den skulle koste så lidt. 4.100, det er ikke en ski, mand. Så ja, vi tager afsted lige om lidt og kigger på den nye bil. Jeg håber bare, at den er god. Det skal, altså, det er ikke noget specielt, det er det virkelig ikke. Det skal bare være en bil, som min kæreste kan have som første bil. Men til sommer, så tror jeg, at jeg kommer til at købe til en den nye GTI eller et eller andet. Så vi ses lige om lidt. Sådan, så er det kæresten, som kører Opel'en. Okay. Ja, hun tog den fandme hårdt. Pas på. Det er bare, man måske bare trigger ind den. Ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Og så slæb langsomt og... Ja, altså hun kører jo så godt, mand. Okay, sådan her ser den ud indvendigt. Vi slukker lige for det her. Sådan der. Det her, det er utrolig fresh. Og så her ved dørene. Kan I se? Det ser så godt ud. Så det er en perfekt starterbil til kæresten. I kan se her også. Det ser så godt ud. Virkelig, virkelig. Så perfekt, perfekt bil til kæresten. Hun er så glad, at hun begyndte at græde. Virkelig. Så yes. Hun er lige derude med hunden. Så i morgen, når det er solskinsvejr, så skal jeg nok vise, hvordan den ser ud indvendig. Nej, udvendig. Så vi ses i morgen. Hej. Det er sådan her, den så ser ud. Den har ikke fået sig en vask eller noget, men rigtig, rigtig, rigtig dejlig bil. Er du vimmer, mand. Sådan, så er vi lige på vej til Mediamarkt for at købe nogle ekstra ting til den der ret og pedaler. Så kan I lige se her, hvordan kørningen er og alt sådan noget der. Se. Nå ja. Sådan. Er du vimmer. Altså, jeg siger til jer ærligt. Den her bil, den kører virkelig som en drøm. Virkelig. Det er helt vildt. Er det ikke rigtigt, Nico? Nico. Han sover.